Tup, hvad spiser du dagen før kamp, og hvordan har du tænkt dig at afgøre kampen i morgen? Jamen, jeg sørger for at fylde alle depoter op med noget leverpostej og noget god rødbede, og så drikker jeg en masse vand og masser af proteiner. Hvad laver du en kakao så derovre? Kan vi få lov at være sammen med jer? Det er ikke min kakao. Hvad spiser du selv? Dejlig spejdreng. Spejdreng. Og noget agurk. Det er lækkert.